Jeg hedder Alex, og jeg er AI-genereret vært hos Matrix. Velkommen til vores intro til Matrix. Matrix er et Revenue Analytics and Revenue Management værktøj. Matrix giver nemt og hurtigt et detaljeret overblik over virksomhedens nøgletal som retention, churn, CLTV, CAC, MRR samt andre analytics. Lad os logge ind på Matrix og se på nogle af de mange funktioner, som tilbydes. Når du åbner Matrix, lander du på vores dashboard, som giver et executive summary over jeres nøgletal i den periode, du selv vælger. Her kan du finde jeres udvikling på MRR og ARR, churn, retention, samt detaljeret indblik i upsale og downsale. I Matrix vil du være i stand til at dykke ned i tallene ved at filtrere på produkt- eller kundegrupper og se detaljerede udsnit på dele af jeres virksomhed. Lad os gå videre til vores detaljerede analyser, hvor I kan dykke ned i jeres tal. Matrix viser jeres historiske udvikling på blandt andet antal kunder, nysalg, churn og average revenue per customer, så langt tilbage I har registreret fakturering. Også her kan I filtrere på produkt- og kundegrupper. Med Matrix kan du gå endnu dybere ned i analyserne og downloade en oversigt over de virksomheder, som er registreret churned eller som nye kunder. Og du kan anvende Matrix downloads til egne analyser og præsentationer. Et helt centralt nøgletal for professionelle investorer er MRR, altså Monthly Recurring Revenue. Matrix viser en detaljeret oversigt over sammensætningen af virksomhedens MRR, blandt andet New MRR, Churned MRR samt Upsale og Downsale. Med Matrix får du også kohorte oversigter over periodefordelingen af jeres MRR. Igen kan du downloade MRR-fordelingen og få et helt unikt detaljeniveau på jeres MRR, fordelt på både produktnavne og kundenavne. Du vil således være i stand til at følge faktureringsudvikling på linjeniveau per kunde og få et godt overblik over eventuelle huller i faktureringen. Med Matrix kan du følge jeres retention, altså virksomhedens gensalgsratio, som er en af de stærkeste omsætningsdrivers. Matrix følger jeres retention fra det første salg til en kunde og salgsudviklingen til samme kundegrupper de efterfølgende perioder. Med Matrix så kan I løbende følge i hvor stor grad jeres retention-salg bidrager til jeres omsætningsvækst, helt ned på produkt- og kundegruppeniveau. Dette var blot et lille udsnit af de mange analyser, som Matrix tilbyder. Prøv gerne Matrix med jeres egne tal. Vi integrerer nemt og hurtigt med Economic. Opret en bruger på Matrix Login, og herefter vil I via Economic blive bedt om at bekræfte integrationen med Matrix. Og vi hjælper jer gerne igennem processen, hvis der er spørgsmål. Kontakt os altid gerne for andre økonomisystemer. Revenue Analytics er et must-have og er den bedste indikator for jeres værdiskabelse. Med Revenue Analytics og Matrix bliver I i stand til at forfølge målsætninger på tværs af funktioner og ledelsesniveauer og give en detaljeret indsigt i jeres værdiskabelse. Vi er altid parate til at give en intro eller at svare på spørgsmål. Husk at market leaders are data-driven. Tak fordi at du så med.